Velkommen til Aar, byen lige midt i naturen. Her er der plads til det gode liv tæt på storbyen. Vil du give 2.150.000 for en tilsvarende villa i Tarup? Eller vil du nøjes med at betale 1.295.000 her i år? Så skal du tage at flytte til Aar. Pendler du, så er Aar det optimale valg. Vi har DSB timedrift, busser og motorvejen tæt på, og det tager kun 20 minutter at køre til Middelfart eller Odense. Og så kan du nå hele 413.000 arbejdspladser på én time. Vil du vide mere om Aar, så følg med på vores Facebook-side Flyt til Aar. Vi ses i Aar!